tak for jer, der gør et kæmpestort stykke arbejde på den anden side af PC-skærmen. Her kommer der en lille hilsen fra os elever til alle jer lærere derude. Hej, jeg vil gerne sende en hilsen til mine lærere i samfundsfag og historie, men også til alle andre lærere, der er på skolen. I gør et fantastisk arbejde. Stor ros herfra. Vi ses på den anden side. Jeg vil gerne sende en lille halvsyg hilsen til alle mine lærere, både i historie, men også i psykologi. Tak til Anne-Lise. Jeg ved, du ikke har det særlig nemt med alt det der tekniske halløj, så jeg vil bare gerne lige sige til både Anne-Lise og min lærer, mine alle fire lærere i historie, at jeg synes, I gør super godt arbejde, og tak fordi I gør det muligt for os alligevel få en eller anden mærkelig normal form for hverdag. Hej igen! Hallo! En lille hilsen fra coronalanden med morgenhår. I gør det skide godt. Jeg er glad for alle mine lærere. Tak til Kate, fordi at du er så tålmodig. Jeg er en kæmpe idiot til PC. Tak til Kasper og Ditte for jeres store engagement i vores opgaver. Tak til Nora for din tålmodighed med os alle sammen. Tak. Goddag, goddag. Jeg vil bare sige stort tak til Kasper, Ditte, Nora og Svend. I gør et fantastisk arbejde. Fortsæt med det. Håber, I har det godt i den situation, som vi er på. Tak for det arbejde, I gør for at gøre vores virtuel undervisning nemt og sjovt. Og ja, pas nu rigtig godt på hinanden. Husk at holde afstand. Og vi ses på den anden side.